YouTube. Hej. Hej YouTube. I dag der skal vi se på noget andet end Redstone. Er I klar? Og nu skal vi se det her. Hvad siger I så YouTube? Det her er bare smukt. Ja, det er jeg lige sat og lavet, ja. Nemlig. Jeg vil ikke lave noget redstone i den her. Så er det jo. Altså, fordi jeg vil gerne lave den her. Jeg vil gerne lave noget andet end redstone også. Så her har I det. Noget andet redstone. Jeg viser ikke lige, hvordan jeg har lavet det, men jeg ved godt, der mangler noget herinde. Det kan jeg faktisk godt lige lave. Her. Der. Sådan der. Og så skal vi lige ind og kigge, hvordan det ser ud. Okay. Så en guld rundt om, og så ind over midten. Nu får vi finde et lær. Det skal vi også lige vide. Så bliver det fladt. Lige på den her. Der, ja. Sådan der. Vi sidder og laver en masse. Sådan der. Det var det, jeg havde. Men hvis I vil have, at jeg skal bygge et eller andet, så ja, jeg vil gerne bygge noget. Jeg synes, det er faktisk rimelig sejt. Godt lavet. Det her går lige igennem her. Okay. Der skal jeg ikke sætte den. Ja, så bygger vi glowstone her. Fordi at jeg tænkte lige, når jeg stod på det her, så kunne jeg godt lige sætte glowstone her. Og så lad os lige se midten her. Og så. Der skal vi lige have lapis.
Sådan der. Nu ser det bare. Nej. Fint. Der, yes. YouTube, så er vi færdige. Jeg vil kigge på det her. Jeg elsker det. Jeg kan godt lide det. Ja. Så hvad man bygger, så kan man godt bruge stå slab. Ja. Så den der slabs, det er altid godt. Ja. Det pynter bare lidt på det, ja. Det er også meget vigtigt for mig, at det ser pænt ud, selvom det er min singleplayer. Så er det sådan, jeg vil gerne have det til at se pænt ud. Ja, fordi, altså, det er jo noget, jeg skal gå rundt og se på. Altså, så vil jeg gerne have det sådan dejligt. Hvis det var på multiplayer, så havde jeg gjort det dobbelt så pænt, altså. Jeg gør ikke noget halvt. Jeg vil gerne, altså, nogle gange gør jeg noget halvt, men det er sjældent en gang imellem. Ja, men det var sådan set det, jeg havde i dag. Juhu! Nej. Så det der stone slab, de går bedre, virkelig det der. Altså, bravo Emil. Farvel. Hej YouTube. I dag starter vi ikke lige helt på en hjertet, så lad os lige. Sådan der. Ja. Jeg har designet. I ved, når man i et adventure map, så står man jo sådan nogle skyde, hvor man skal. I kender sådan nogle, hvor man skal stå og skyde, og så skal man skyde på med pil. Det er lavet her. Det du skal bruge, det er redstone, piston, torch og sådan noget, og den her redstone lampe. Så nu og den her op, den er meget vigtig. Det skal være den. Der kan ikke bruges noget andet end den der. Kan ikke. Så når den rammer, så er den rimelig tæt på toppen, så bliver den aktiveret. Så bliver den ved med at blive aktiveret. Ja, det var sådan set det. Altså, men det var ikke helt det, jeg vil vise jer også. Altså kun. Nu vil jeg skyde fra alle de skydebaner, jeg har lavet her. Altså, det vil nok være kedeligt uden musik. Ja, så jeg putter musik på. Vent lidt, altså. Her kommer det første. Scent upon my pillow, and then I'll say goodbye to your whispers in my dreams, and then our lips will part in my mind and in my heart, 'cause your kiss went deep. Now let me tell you though. Scent upon my pillow,
And then I'll say goodbye to your whispers in my dreams. First the longest your scent in my mind. And then I'll say goodbye to your whispers in my dreams. And then our lips will part in my mind and in my heart. 'Cause your kiss went deep. Yes, det var det vi... Ja, det var det. Nu vil jeg vise, hvordan de er lavet, ja. Altså, herfra går der et signal ned til en redstone torch, som slukker den her. Og så går der et signal ned her og tænder for pistonen. Det samme er det her. Og så kan du lave lige, hvad du vil med det. Det er bare mig, der laver sådan en lille skydebane her. Hej hej.